tak. Ja, det er en fornøjelse at se sådan et stort fremmøde til et foredrag om det gamle Ægypten. Jeg har valgt, at jeg godt vil tale lidt om handlen med oldegyptiske antikviteter, og jeg vil forsøge at gøre det lidt dramatisk, det vil sige fortælle nogle af de sådan lidt mere dramatiske begivenheder fra handlen af, og ikke bare fokusere på det sådan lidt mere kedeligt faktuelle hele vejen igennem. Foredraget er, som Frans nævner, baseret på en bog, som jeg publicerede med en kollega sidste år her i Videnskabernes Selskab. Og man kan måske spørge sig selv, hvorfor skriver man en bog om ægyptisk antikvitetshandel? Og det skyldes forskellige omstændigheder. Den mest ærlige er, at vi arbejdede med den danske egyptolog og tidligere overbibliotekar H. Langes rejsedagbøger fra Ægypten. Han var i Ægypten to gange i sit liv. 1899-1900 øh, for at arbejde på, på det, der blev til Cairo-museet, og igen i øh, 1929-30, øh, efter han var blevet pensioneret rejste han rundt med sin kone dernede. Øhm, og han efterlod sig en utrolig detaljeret beskrivelse af alt, hvad han oplevede i Ægypten. Og nogle af tingene er meget trivielle, øh, men alt efter hvem der læser sådan noget, kan det jo være ret spændende. Og en af de ting, han skriver meget om, det er altså antikvitetshandlen. Den fascinerede ham meget og han giver navne på en masse folk, han besøgte og nogle gange handlede med, og fortæller om, hvordan de pruttede om prisen osv. Så der får vi altså et, et, et indblik i antikvitetshandlen gennem hans øjne, og det indblik er næsten unikt. Der findes meget, meget få beskrivelser, så der er lige så detaljeret, som den H. Lange har efterladt. Samtidig er der et behov for den slags undersøgelser, fordi vi ved faktisk ikke særlig meget om, hvordan handlen egentlig foregik. Handlen har jo været forbudt i rigtig mange år. Og her får vi altså et indblik i, hvordan den foregik, og lige pludselig får vi sat øh, lidt kød på en masse tomme navne. Jeg rejser meget ofte selv rundt på museer rundt omkring i verden og kigger på gamle antikviteter, og rigtig mange af dem er erhvervet gennem øh, antikvitetsmarkedet. Og tit står der, at den her genstand er købt i en eller anden by, som jeg måske ikke kender, eller den er købt af en forhandler med det ene eller det andet navn. Og mange af de navne har til været øh, tomme navne. Men da vi lavede bogen, lykkedes det faktisk ved hjælp af H.U. Langes materiale og andet materiale, som vi også kiggede på, at lave en slags hushue, altså en liste over forhandlere med mere end 250 forskellige forhandlere, hvor vi nu kan sige lidt om, hvornår de levede og hvad de var for nogle personer. Og det er det, jeg vil give nogle eksempler på. En anden god grund til at lave sådan en bog det er, at noget man nemt overser, når man besøger et museum, det er, at hvad det ægyptiske materiale angår, så er langt det meste af det, I ser i udstillinger rundt omkring, og det er både i Danmark, men også når I tager til store museer som Louvre eller British Museum eller Egyptisk Museum i Berlin, langt det meste af det, de har udstillet, det er faktisk erhvervet på antikvitetsmarkedet. Mange af de ting, man finder under udgravninger, dem er der flere af, er bare mindre interessante. Selvfølgelig gør man nogle spændende fund selv, men altså rigtig mange af de store og vigtige fund, de stammer altså fra øh, antikvitetsmarkedet af. Øhm, og de genstande har selvfølgelig præget forskningen, øh, da det er dem, der har været, øh, tit været tilgængelige. Øh, og derfor er det også interessant det at se, hvordan er de her genstande blevet udvalgt, og hvordan er de øh, nået til, til de samlinger, hvor de nu engang er. Her først H. O. Lange og hans kone Jonna, der var med på begge af hans rejser. Hun var en stor støtte for H. O. Lange. Øh, især af to grunde, udover at holde ham ved selskab. Det ene var, at hun hurtigt lærte at tale arabisk, øh, hvad han selv havde svært ved. Så det var faktisk hende, der måtte facilitere mange af de her samtaler øh, med de folk, Lange handlede med. Og så var hun en utrolig dygtig fotograf. Lange har til begge sine rejsedagbøger et øh, fotoalbum, øh, og stort set alle billederne der er taget af hans hustru. Der er nogle få, der er taget af ham, og man kan som regel til forskel. Hun er altså den bedre fotograf. Og I kan jo se det her. Det her mørke, ups, det her mørke billede... Jeg skal lige se, om jeg kan finde pointeren. Det mørke billede herover det er altså Lange, der har taget det. De er tit lidt mindre godt eksponeret. Så vi kan være glade for hendes øh, bidrag i den her sammenhæng. Og her er de to rejsedagbøger. Den første fra... Øh, 1899 til 1900 med en side, og her den anden fra 1929 til 30. Dagbøgerne er ikke skrevet som dagbøger oprindeligt. De er skrevet som breve, som så er syet sammen ved deres ankomst, eller efter at Lange vendte hjem til Danmark. Men altså, de er skrevet som breve, der blev sendt til hans familie, og så cirkulerede de fra familiemedlem til familiemedlem og til venner og bekendte, og så blev de så samlet igen hos Langes familie, og da han kom hjem, blev de så smukt indbundet. Og det vil sige, der har altså været et klart publikum til de her breve. Så når han skriver om ting, han oplever dernede, så er der altså et filter, og det er ikke den rå sandhed nødvendigvis, vi får at vide. Så hvis Lange har købt et eller andet på hvad ved jeg, en eller anden frygtelig ulovlig manier, det er der ingen grund til, at tro, tror, han har, men så er det måske ikke der, han ville skrive det, fordi det er altså et, der går rundt hos hele familien. Det, vi er interesseret for at se på, det er lidt på antikvitetsalderens geografi. Hvor bliver der handlet med antikviteter? dens demografi, hvem handler med antikviteter, og så endelig mekanikkerne bag antikvitetshandlen, altså hvordan foregår den. Og en af de ting, vi først forsøgte at gøre, det er at opstille et slags hierarki, altså et, et forskellige kategorier af handlende. Og det er svært, for grænsen mellem forskellige typer af handlende er meget flydende. Der var utrolig mange småhandlende, og med småhandlende, der mener vi folk, som ikke har det her som deres professionelle virke. Det er altså ikke det, de får deres hovedindtægt fra. Det er typisk bønder, der går og pløjer ude på marken, og så finder de nogle antikviteter, som de sælger. Eller folk, der tager ud og laver nogle små røverudgravninger og i klipperne op ved de gamle grave og den slags. Men det er altså ikke folk, der lever af det. Det kan være eventyr eller bønder eller andet godt folk. Så er der en del egyptologer og missionærer og andre akademisk uddannede personer med i handlen. Ø det er en kategori af handlende, der ikke har fået så meget opmærksomhed gennem tiden, men de spiller altså en vigtig rolle. Så er der en masse forretningsmænd, købmænd, de fleste af dem, og en del konsuler, og især visekonsuler. Så er der et enkelt tilfælde, hvor der er en landsby med biduiner, der spiller en helt særlig rolle. Det vil jeg også give et eksempel på. Og så er der professionelle handlende, der har rigtige butikker. Det er en af de mindre kategorier. Og endelig er der øh, den egyptiske antikvitetstjeneste. Det er igen en kategori, der ikke er blevet øh, der vi ikke har kendt så meget til førhen. Øh, småhandlende altså folk, der finder smågenstande og faldbyder dem til turister, øh, fandtes overalt. Øh, det gør de sådan set også i dag. Der er ikke noget af det, de sælger i dag, der er ægte. Øh, førhen kunne man godt være heldig at købe ægte ting fra dem. Meget af det har også været uægte selvfølgelig der var masse produktion, produktion af falske antikviteter. Her ser I Lange i sin karakteristiske stråhat omgivet to forskellige steder i Ægypten, altså nogle omhandlende, og det var simpelthen, eller hvad hedder det, handlende, og det var simpelthen alle steder, han besøgte i Ægypten, hvor at de sværmede som, som myg og et eller andet og kunne være svære at slippe af med. Og så er der Ægyptologerne, og her der er grænsen mellem øh, egentlig antikvitetshandel, Øh, og det bare fungerer som udgraver, egentlig lidt flydende. En af de mest berømte egyptologer nogensinde er Flinders Petrie, øh, som en del af jer muligvis har hørt om. Øh, han udgravede i Ægypten ufattelig mange steder i ufattelig mange år, og han var meget dygtig og, og ret udholdelig, altså lidt af et geni, men, men noget barsk person, vil jeg sige. Ikke noget sønderligt sympatisk menneske, synes jeg, men altså utrolig dygtig. Og, øh, han brokkede sig ofte over de antikvitetshandlere, der fik tilladelse til at udgrave. Som antikvitetshandler kunne man godt få tilladelse til at grave i et bestemt område, men skulle bare aflevere halvdelen af det, man fandt, til staten, det vil sige til det, der senere blev Kairo-museet, Og der blev selvfølgelig snydt flittigt i den sammenhæng. Og på et tidspunkt er han rigtig ked af, at han godt vil udgrave en pyramide i et område, der hedder Havara, fordi der er en antikvitetshandler, der har fået lov at grave der og gravet der nogle år. Og Petrie er rasende over, at den her mand ødelægger den her store gravplads, bare for at finde en masse ting, han kan sælge. Det billede, I ser her, det er ikke fra den her antikvitetshandlers butik. Det er Petris butik. Petrie fik så lov til at udgrave der efter et stykke tid, og han gjorde præcis det samme, som antikvitetshandlerne havde gjort. Han åbnede hundredevis af grave på nogle få uger, og de grave blev et halvt publiceret. Resten blev åbnet simpelthen for at skaffe antikviteter, sådan at han kunne tjene nogle penge til at foretage udgravninger. Selvfølgelig kan man sige, at det gik i videnskabens... Altså, pengene blev brugt med et videnskabeligt formål. Men altså, der blev åbnet mange, mange grave. Der blev ødelagt meget for, at man kunne generere, generere nogle økonomiske midler og så fortsætte udgravningerne. Så Petrie, når han var færdig med en sæson... Så organiserede han typisk sådan nogle udstillinger her i London, og så kunne man komme hen, og hvis man var sponsor for hans udgravninger, så kunne man så vælge, ligesom en slags slikbud, ikke? så kunne man vælge for 50 kroner blandet, eller for 5.000 pund blandet, og så gik man hen og skrev tingene ned på det, man godt ville have, og det gjorde alle hans sponsorer, dem der havde givet mest, de fik så lov at vælge først, og så fremdeles. Og det er sådan blandt andet, at Glyptoteket har fået en del ting gennem Petrie. Der sendte Karl Jacobsen, sin danske repræsentant, valgte mig en af mine forgængere, over, og så gik han rundt og sagde, hvad han godt ville have. Og det var altså ikke altid, han fik det, han ville. Heldigvis var Karl Jacobsen meget gavmild, så tit løb han med nogle af de bedste ting. Men der var også nogle gange, han var lidt skuffet. Men andre folk kunne altså også godt byde ind på de ting, der så ikke blev solgt i, eller givet til sponsorerne i første omgang. En af Holanges meget nære venner, det er den mand herover, meget solbrændte herre Ludwig Borchardt. Han var uddannet egyptolog og også en vanvittig kompetent egyptolog. Han arbejdede både med arkitektur og filologi og historie og en masse andre ting. Virkelig, virkelig dygtig og produktiv herre. Han var igennem flere årtier hovedagent for alle tyske museer der var interesseret i egyptiske antikviteter, så han kendte antikvitetsmarkedet indenad. indad. Og til sidst fik han opbygget sådan et øh, personligt øh, forhold til mange af de forhandlende. forhandlende, at de også begyndte at fortælle ham om, hvad der var falsk, og hvad der var ægte, og hvem der producerede forfalskningerne først og fremmest. Og så begyndte han at besøge nogle af de folk, der lavede forfalskninger. Øhm, og det studie, han kunne levere på den baggrund, var en revolution inden for den ægyptiske kunsthistorie, fordi det viste sig, at rigtig mange genstande, der var erhvervet i Ægypten og blev anset som mesterværker, var altså forfalskninger. Og mange af hans tyske kollegaer, der købte købt de antikviteter, var så tossede, at de forsøgte at forhindre det her videnskabelige bidrag i at blive publiceret. De forsøgte at simpelthen, og de skrev rundt til andre kollegaer, at det var med at publicere det. Men det lykkedes altså at få det publiceret, og det mistede han mange gode venner på, den gode Borchard. Det kan vi være meget taknemmelige for i dag. Men altså, Der gik mange, mange, mange tons, tusindvis af genstande gennem øh, hans hænder i tidens løb. En mere berømt person, som mange af jer muligvis kender, det er Howard Carter, som blev berømt på fundet af Tulangamons grav. Han gjorde det, som så mange andre egyptologer gjorde, når de ankom til Ægypten. For ham var det lidt sværere. Han var ikke uddannet egyptolog. Han blev sendt til Ægypten, fordi han var et svagt barn eller ung teenager. Så han blev sendt ned som 17-årig af helbredsmæssige årsager. Øh, og så fik han simpelthen trænet sig selv op i at genkende øh, ægte antikviteter og få en forståelse for egyptisk kultur og historie, og blev faktisk en utrolig dygtig udgraver, men altså oprindeligt var han sendt til Ægypten af helbredsårsager. Og det hele kulminerede jo så med fundet af Tutankhamuns grav. I 1922 ankom man til Ægypten og besøgte, som man gjorde hvert år, alle antikvitetshandlerne. Og noget af det bedste, man kunne få fat i, det var en rulle med papyrus. Papyrusruller havde en vanvittig høj pris dengang. Der var meget, meget få intakte papyrusruller dengang som i dag. Og, og der i 22, inden for de første dage øh, i Cairo, finder han den her papyrusrulle hos en mand, der hedder Maurice Nachtman, Det er den glade mand her. Øh, og manden ved siden af, det er Howard Carter. Howard Carter havde ikke nogen penge. Han kom ikke fra en velhavende familie, øh, men arbejdede sig op. Øh, og Howard Carter vidste, at der var penge i den her slags antikviteter, så han gjorde det, som mange folk gjorde på den tid, hvis de ikke havde råd til antikviteterne. Han gik hen og fik den reserveret og forhandlede en pris, og hvis han kunne levere pengene inden for den og den tidsfrist, så var det hans. Øh, og han fik så aftalt, at han kunne købe den her papyrus for en bestemt sum, hvis han kunne skaffe midlerne. Og så kontaktede han lederen af Metropolitan Museum of Art, som er en af de store, øh, og dengang velhavende, også i dag amerikanske institutioner. Lederen på øh, Metropolitan Museum skrev så til Edward Harkness, det er manden herovre, der var en af de ti rigeste mænd i USA, dengang han havde arvet øh, adskillige milliarder fra sin far, øh, øh, der, var, øh, der var blevet rig på fund af olie i USA. Og Agnes sagde, som han så tit gjorde, når de henvendte sig til ham, ja, jeg købte bare, og så betalte han for det. Og så fik karten og så et, et, et telegram tilbage, du kan bare købe papyrusen, og så købte på papyrusen, og den blev pakket og sendt til Metropolitan Museet. Papyrusen blev erhvervet for 773 pund, altså knap 800 pund. 800 pund har formodentlig været udgangspunktet for øh, deres forhandling, og han sælger den så videre for 200 pund mere. Og det vil sige, at hans fortjeneste på det her salg, det tog under en uge at lave det her salg, og det var nogle få timers arbejde. Den profit, den fik på det 200 pund dengang, det svarede til en hel årsløn for en førsteklasses inspektør i Antikvitetsdiensten. Der er fire klasser, så det, altså de højst rangerende inspektører tjente 200 pund om året dengang. Og det vil sige, at hvis man var dygtig og kunne finde de rigtige ting, så var der enorme summer på spil. Jeg vil synes, det var dejligt, hvis jeg havde den mulighed i dag. Det har jeg ikke. Antikvitetshandlen er jo lovligt, men jeg kender jo en del til ægyptiske antikviteter efterhånden, og det ville jo være rart at kunne tage en uge til Ægypten og sælge 4-5 af dem og komme hjem med 5 års lønninger, i stedet for at skulle knokle sådan på universitetet. Det, det holder jeg nu også meget af, vil jeg sige, men så kunne jeg så gøre det ved siden. Nå, vi skal også se lidt på antikvitetshandlens geografi. Altså, nu har jeg talt lidt om øh, Carter og Borchardt og Petrie, som jo arbejdede alt i landet. Altså Cairo som ligger her nede i bunden af det ægyptiske nile Delta, der hvor det samler sig til en lang dag. dal, var til alle sider hovedcenteret for ægyptisk antikvitetshandel. Formodentlig gik 90 procent af al, al handel gennem den her ene by i Ægypten, så det er altså der, langt, langt hovedparten flyder igennem. Og der, er, der var øh, to store områder, hvor der blev handlet antikviteter i Cairo. Det ene det er, ligger et område, der hedder Esbekia Garden. Øh, det er en stor botanisk have, der lå heroppe førhen. I dag ser det helt lidt gult ud. Det er, fordi de har revet alle træerne op, desværre. Det var en verdensberømt botanisk have, men der skal være plads til flere indbyggere i Kairo, og som I muligvis ved, bor der en 20-25 millioner i dag. Og der er en kæmpe befolkningstilvækst, der bliver født i Kairo alene, tusind nye mennesker om dagen, der skal have boliger. Så de er blevet fjernet i dag. Men hele det område her fra Esbekia Garden, altså den botaniske have, hele det kæmpe område her i Kairo, var det, man kaldte det europæiske kvarter. Så det var altså bygget med, med brosten og alléer, med, med, træer og, og smukke øh, store huse. Og rundt om Esbekia Garden her, der lå de allerstørste hoteller i Kairo. Øh, Heroppe, hvor der står SH, det var Shepherd's Hotel. Det blev anset for verdens førende hotel dengang. Et fantastisk luksushotel der lå i Kairo, og det lå simpelthen helt oppe i toppen øh, blandt de aller, allerbedste hoteller og, og i nogen sammenhæng kåret som det bedste hotel. Continental Hotel lå hernede. Og det er klart, når man har sådan nogle hoteller, hvor alle kunderne er millionærer, så er det selvfølgelig et godt sted at have en butik, hvis man gerne vil sælge nogle antikviteter. Det her det er Shepherd's Hotel. Øhm. En af de første antikvitetsboder, der opstod her, det var en amerikaner, der kom over i et diplomatisk tjeneste, og han så, at der var sådan en lille pavillon, der ikke blev brugt til noget i museumshaven, og så spurgte han, om man ikke måtte lege den, og det fik han lov til, og den lejede han helt frem til sin død, og der solgte han alle mulige smågenstande til fuldstændig vanvittige overpriser, men den lå jo lige på den anden side af haven, så når millionærerne gik rundt dernede og kom ind i hans butik, de var ligeglade, hvad de betalte, så købte de antipater, og han blev så ufattelig velhævende på at sælge primært smågenstande, og han kendte intet til Ægypten overhovedet. Han var der for at være i den diplomatiske tjeneste, Øh, og havde absolut ingen baggrund i det. Det kan vi også se på de ting, han sælger. Han udstedte certifikater, øh, og tingene er jo helt skævt dateret, øh, og han aldrig ikke altid forstået, hvad de skulle bruges til. Men altså, han var en god købmand, det må man sige. Senere fik en ægypter øh, samme idé, en, det her, en koptisk familie, Mansur. Han havde været ansat ved de ægyptiske jernbaner og havde nogle penge til overs, som man investerede i antikviteter. Og han fik lov at opstille en vitrin inde på museet, simpelthen bare en glasvitrin, der stod inde i, ved entréen. Det var der ikke nogen, der havde overvejet før. Og når folk så kom forbi, så lå der små prisskilte, og så kunne man hente tingene var sammen. Og han endte med at få lov at åbne en bod, en af de her boder i hotellets facade, det er den bod her. Og han blev også øh, vanvittig rig på det, øh, og endte med at flytte til Kalifornien med sin formue og sin familie. Alle de her bygninger er ødelagt i dag, desværre findes ikke. Der er en af de vigtige bygninger tilbage, det er den her bygning. Den lå lige over for Shepard Hotel, og den står stadigvæk. En af de få smukke gamle bygninger, man stadigvæk kan se i Cairo. Og netop igen på grund af det klientel, der holdt til, så var næsten hele underetagen her lejet af antikvitetsforhandlere. Så det var altså et dejligt område. Man kunne besøge halvdelen af alle Kairos antikvitetsforhandlere i løbet af en god tur, hvor selve gåturen højst ville have taget 10 minutter. Lidt længere væk boede den her mand, Maurice Nachmann, øh, som egentlig var syger og flyttede til sin, øh, til Ægypten med sin familie som, øh, som, øh, som barn. Uh, han arbejdede oprindeligt i en bank uh, og uh, lavede lidt lånevirksomhed ved siden af, lånte ting ud mod antikviteter, og det var faktisk meget almindeligt i Ægypten gang. det var simpelthen en anden slags lånehajer. De lånte penge ud, fik antikviteter ind, og hvis folk ikke kunne betale overrenterne, så blev antikviteterne konfiskeret. Og antikviteterne havde jo tit en værdi, der var langt, langt større end de penge, de lånede ud. Især fordi mange af de folk, der lånte penge, jo ikke anede, hvad de her ting var værd og det blev han hurtigt velhavende på, købte først én butik, og til sidst havde han så utrolig mange penge, han blev mange millionær. Han købte en tidligere italiensk klub, simpelthen en lille palæ. Den bygning findes også stadigvæk i Cairo, men det er kun facaden, der er bevaret. Indmaden er desværre helt ødelagt. Der ligger en McDonald's lige over på den anden side af gaden, så det, der er mange, der har set den, når de besøger Cairo. Og det er det, de få steder, der er condition, i hvert fald førhen var det. Her, det er hovedsaltrummet i hans palæ, fyldt med antikviteter. Her flere. Her fra kælderen, hans kælder, var også fuldstændig proppet med antikviteter. Det her det er en skældig tons tung statue, som de på en eller anden måde har fået ned i hans kælder. Den blev senere købt af et museum i Philadelphia. De anede ikke, hvor den kom fra. Vi kunne så sende den det her billede og sige, at det var ham, der havde solgt den i sin tid. Det her billede er jo et øh, lavet til Johannes øh, Pedersen, som tidligere var præsident herinde i videnskabernes selskab øh, på, på en tur, han havde til Ægypten. Nogle af de her forhandlere tjente så utrolig mange penge på grund af den service, de leverede. Og en del af servicen, det var, når man købte antikviteter, kunne de stå for konservering eller nedpakning. Hvis der skulle betales skatter, inden de blev eksporteret, kunne de stå for det. De kunne stå for eksporttilladelser, og de kunne også stå for transport. Og et godt eksempel på det, der er relevant i en københavnsk sammenhæng, er på et tidspunkt, at Karl Jacobsen køber to store stensarkofager, to store stensarkofager, der vejer omkring 7 tons og der siger Maurice Nagman. det skal han nok sørge for, bare en får betaling for det. Og så sender de dem op til Port Said, en af de to store havne i Ægypten. Den ene er Alexandria, den anden er Port Said. Og de havde altså ikke nogen kraner, der var store nok, men alligevel lykkedes det den her mand at finde en eller anden måde at få de her store ting ombord på skibet. Desværre lærer vi ikke, hvordan de fik dem ombord, men der var altså ingen kraner, der var store nok på det tidspunkt. Og så har vi også fra samme mand, Maurice Nagman, det kan jeg ikke lade være med at vise, en stor del af den i mit fag, berømte Papyrus Karlsbærs samling. Jeg ved ikke, om I er kendt til den, men jeg kan ikke lade være med at sprede ordet, for jeg er chef for den samling, og det er en vidunderlig samling af fantastiske oldegyptiske manuskripter. Nå, øh, det her er altså den europæiske del af Cairo, her øh, vest for øh, den botaniske have. Når man vandrer ned ad den her gade, Sharia al-Muski, kommer man ind i det såkaldte arabiske kvarter. Øh, her igen, satellitfotoet, det er den her lange vej, øh, der fører ind i det her område. Og det var et enormt eventyrligt kvarter den dengang. Det her billede fanger lidt af atmosfæren. Et område med smalle gader, det her er det hovedvejen, det er den bredeste gade i hele området. Et kæmpe menneskemylder, hvor man skal presse sig frem og tilbage og fyldt med små bitte boder og butikker. Og nede af sidegaderne, antikvitetsforhandlere. Det her er altså en meget snæv og lille gyde. Ofte er de ikke meget mere end halvanden meter brede, de her gyder. Og der kunne man altså også gøre spændende indkøb. En af de Pussy og øh, forretninger i det her område er øh, Kauambrødrernes øh, forretning. Den er interessant, fordi den blev åbnet omkring 1860, og de er stadigvæk antikvitetsforhandlere, nu mere end 150 år senere. Da antikvitetshandel er forbudt i Ægypten, handler de i, i dag deres antikviteter fra, øh, fra Paris af, øh, hvor man godt må handle med antikviteter. Øh, og noget af det, de handler med i dag, det er faktisk stadigvæk en del af det gamle inventar, de tog med sig fra Ægypten øh, for mange årtier senere. Derudover gør de det, fordi de har, alle de gamle, de har gemt alle de gamle bøger øh, med, med, lister over, hvem de solgte materiale til, at hvis man kommer til dem og har brug for et eller andet, så kontakter de gamle kunder, hvis de kan få fat i dem, og så sælger de tingene. Vi købte for eksempel til Papyrus Carlsberg-samlingen for nogle få år siden en sjælden medicinsk papyrus. Vi havde sagt, at vi var interesserede i papyrus, og så fortalte øh, den unge Kavarm, øh, jeg vil vise et billede af ham her, det er ham, der kører butikken i dag, eller undskyld, Bertrand Kawam, den yngste af dem, så sagde han, at han kunne huske, at de havde solgt en papyrus engang til en mand i Luxembourg. Og så sagde han, at hvis I har papirer på det, så er det i orden. Det er ulovligt at købe antikviteter, hvis der ikke er papirer på dem. Og så fandt han den gamle kvittering fra 1954, så den var god nok. Og så kontaktede han ejeren. Ejeren havde stadigvæk papyresen, eller ejerens arvinge havde papyrusen, og de vidste egentlig ikke, hvad de skulle med den. Den stod bare et sted, der var ingen, der kiggede på den længere. Og så fik vi forhandlet, at den blev købt til Københavns Universitet, takket være og Augustinusfonden. Her er et, billede, et blik i, hvordan sådan en butik kunne se ud dengang. Og sådan så mange af dem ud. Det er sådan lidt rodet landhandel. Det er lidt et loppemarked for antikviteter. Noget af det er ægte, og noget af det er tydeligvis uægte. Og her er altså ham, der driver det i dag. Hans far, hans farfar og hans oldefar. Og det har været deres hovedgeschæft i 160 år. Her er faren, han døde øh, sidste år. Og ham købte vi en flot samling papyrer ja, i 1954. Der var også en del forretningsmænd involveret i antikvitetshandlen. Det skyldes igen det, at man kunne låne antikviteter ud mod penge. Mange af dem var købmænd, og de var bare gode gammeldags købmænd. Alt, hvad man kunne tjene penge på, blev der tjent penge på. Og ham er ja, André Bircher, en svejtisk købmand. Han havde ved sin død 17.000 egyptiske antikviteter i sit hjem. Og det var antikviteter, der primært var opnået på den måde. Ja, hans hjem. Han blev også millionær på det et gammelt øh, mamluk øh, Så er der uden for Kairo et pudsigt fænomen, som kun findes et sted i Ægypten, og det er en, en, beduinlandsby, dem findes der flere af, men en beduinlandsby, hvor der foregik en omfattende antikvitetshandel. Øh, Den by hedder Kafr el Haram, og det betyder simpelthen bare pyramidernes, eller pyramidelandsbyen, det er navnet på byen. Den ligger ude for foden af de store pyramider her, Kæres Pyramiden og pyramide og Mikernors pyramiden, Og her under øh, for fodene af Klippeplateauet lå den her by, og der boede nogle tusinde øh, beduiner. Og de beduiner udnyttede det, at de havde en landsby midt i det her kæmpe ruinfelt, til flittigt om natten og plyndre det her ruinfelt og sælge antikviteter. Og det blev simpelthen en hovedcentral for handel uden for Cairo. Stort set alt sammen ulovligt. Øhm, og fordi at det blev en hovedcentral for begyndte folk fra hele Ægypten at bringe antikviteter dertil, ligesom de nogle gange bragte dem til, til de store forhandlere i Kairo. Så hvis de ikke kunne få en høj nok pris inde i Kairo, så solgte de dem derude ved landsbyen. Så det vil sige, at de antikviteter, der blev solgt derfra, stammer altså fra hele Ægypten, ikke kun fra den gravplads, der ligger rundt om. Ja, der er et billede af, hvordan det så ud dengang, når man skulle køre det ud. Det var inden der var motorvej ud til pyramiderne. Der er færdes man af denne her lin, når den ikke var oversvømmet, og så lå landsbyen herude, og der er pyramiderne i baggrunden. Og her er et af Langes besøg derude til 1899, et af hans første besøg med hans kone og en af hans tyske kollegaer, der bliver taget imod af en gruppe antikvitetsforhandlere, der vil godt vil vise med en masse ting. Det var specielt at komme derud, for det var kun et sted, man kunne komme, hvis man var inviteret. Det var ikke bare et område, man tog hen. Så de forhandlere, I lige har set i Cairo, dem kunne alle naturligvis besøge. Det er store forhandlere med butikker. Men stort set alt herude var øh, ikke lovligt, selvom myndighederne så gennem fingrene med det. Og derfor kom man altså kun derud, hvis man var inviteret. Og tingene var godt gemt, fordi en gang imellem, selvom myndighederne tillod meget af handlen, så lavede de nogle symbolske raids. Så hvis man havde noget vigtigt, så gemte man den. Jeg kan I se et lille hjørne i udkanten af byen. Nogle af jer, hvis I har gode øjne, kan måske se, at her er en pudsig bygning med sådan en hønsestige af en art, der fører op til taget. Og der er altså en sjov beskrivelse af, hvordan antikviteter kunne være gemt i den her by. Lange før altså er ført ud til byen af en guide, og mødes med en mand, der hedder Mohammed Ali, en af de store antikvitetsforhandlere på det tidspunkt. Og han fortæller så, hvordan de kæmper sig gennem byen til det sted, hvor manden har sit hus. og der skal de så hen til en høntestige, og så kravler de op på taget og må gå langs kanten af taget. I må huske, at det er jo tit bare palmegrene, så man kan ikke gå på taget, så falder man igennem. Så går de altså langs kanten på taget, og så kravler de ned, ned i rummet, fordi der er ikke nogen døre ind til de her rum. Det er en smart måde at snyde myndighederne, når de kommer ud. Når der ikke er nogen døre, kan man ikke se, at der er et skjult rum. Og sådan nogle skjulte rum havde de altså mange af, og der kunne man så gemme antikviteter inden. Og en anden person her, som har et rum, der er efterladt, Soliman, også en af de store antikvitetsforhandlere, han havde en stor statue liggende derude, som han godt ville sælge. Statuer var også frygtelig mange penge værd. De var også tit tunge, de kunne snilt vare et halvt eller et helt ton, sådan nogle statuer. Og den er altså lagt ind i et rum øh, under en, en seng inde i det her rum, øh, som ikke bliver benyttet. Igen i et håb om, at hvis der er et raid på det her sted, så mister man altså ikke de her genstande. Det er jo mange penge værd. Det var en flok røver og mange af de folk, der boede i den her by. Og det måtte udgravere, der gravede ved pyramiderne, øh, også sande. En af de mest berømte, der gravede ved pyramiderne, er George Andrew Reisner, øh, en tysk-amerikansk egyptolog, der gravede der i en 40-50 år. Øh, og et af hans helt store problemer det er, at når han gravede, så var der hele tiden spioner fra antikvitetshandlerne der gik rundt og kiggede på, hvad de lavede. Fordi det er jo et åbent område, så man kan jo bare vandre rundt op. Og hvis de så, at der blev fundet en grav, og man ikke sørgede for at beskytte den om natten, så gik de simpelthen op og hoppede ned i graven og huggede de flotte reliefer ud af væggene, eller slog statuerne i stykker, så de kunne hive dem ud af graven osv. Så, så han fortæller her om en grav, en større grav, som det tager dem tre dage at tømme, fordi den er fyldt med ting. Nogle gange er der jo ikke noget i gravene. det er jo det, der sker oftest. Og de må simpelthen sætte vagter på, og han fortæller, at de her, de måtte have 20 vagter på, det er simpelthen, for, at de ikke bliver overmandet. 20 vagter skal der til. Det er altså ret meget. Og de bliver så givet unlimited cigarettes and coffee for at holde dem vågne. Han vil være sikker på, at de ikke falder i søvn. Så de får altså alt det kaffe og alle de smøger, de kan, kan forbruge. Og det er simpelthen for at passe på, at, at graven ikke bliver plyndret. Og Petrie, som jeg nævnte tidligere, da han gravede der på et tidspunkt, lige så snart han tog væk, så blev hele graven plyndret. Og det skete altså jævnligt hvor meget sjældent det lykkedes at retsforfølge nogle af de folk. En af de personer, der var involveret i gravrøverierne af Ibrahim Fahid, som I ser der, han var pludselig nok ansat af som opsynsmand, men alle vidste, at han var ansvarlig for en masse af de røverier, der foregik. Øhm, og det havde de, der, var foreg der havde foregået meget af det der i en længere årrække. Og endelig i 1912 lykkedes det at få manden øh, dømt for den ulovlige antikvitetshandel, han stod for. Altså han er simpelthen ansat for at passe på tingene, man altså bruger øh, den kapacitet, det var ham, der opsynsmand, til at lade sin familie komme ind og plyndre området og andre folk. Men han blev altså dømt til fem års strafarbejde i 1912. Desværre gik der kun 14 dage, så var han løsladt igen. Og den person, der stod for at løslade ham, det var direktøren for Insekvitetsdjenesten. Og det kan man jo undre sig over. Men der udspillede sig det, man kunne kalde en, jeg ved ikke, hvad sådan noget hedder på dansk, en, en, en slags proxy war, en stedfortræderkrig mellem England og Frankrig. England havde øh, jurisdiktion over Ægypterne som sådan, men beduinerne blev ikke regnet for Ægypter og hørte under franskmændene. Og chefen for antikvitetstjenesten var franskmand, så de sørgede for at beskytte de her beduiner, til trods for, at de jo havde en, kan man sige, en spændende lidt anden rolle, end det de burde altid. Selvom det her kan ligne sådan lidt usel øh, primitiv landsby med en masse huse bygget af lærsten, øh, så var der altså meget stor antikvitetshandel derude, og den største egyptiske antikvitetshandler øh, nogensinde, Ali al-Arabi, ham her, han boede derude og blev også millionær på anti, øh, en Han solgte mange, mange tusinde genstande. Han har også solgt genstande i Han har solgt til formodentlig alle store egyptiske samlinger i verden. Og her sidder han sammen med en amerikansk mange millionær, der lige havde købt en meget kostbar samling øh, øh, bibelmanuskripter øh, fra Ali al-Arabi. Han sidder ikke ude ved pyramiderne, det er et atelier inde i Kairo, så det, I ser her i baggrunden af en skærm, og som I nok kan se, så sidder de og poserer, de sidder altså ikke og drikker te sammen, de er bare blevet sat op af fotografen. Og her i baggrunden, hans søn, ham man I ser her, det er Mohammed Ali, den mand, der havde vist lange rundt i landsbyen, og hvor de skulle op ad hønsestigen ned i det her skjulte rum, det er faktisk den selvsamme mand, I ser der, her i sit pæneste øh, jakkesæt. En af de interessante ting, da vi begyndte at kigge på den her landsby i detaljer, den havde aldrig nogensinde været udsat for nogen undersøgelser før. Det var faktisk helt nyt, at alt det her foregik derude. Det var, at vi ved hjælp af lange stavbøger og noget andet materiale, vi fandt, blandt andet fra Petrie, som jeg nævnte tidligere, kunne kortlægge en masse af de her antikvitetsforhandlere, der var i landsbyen. Og det viser sig, at de stort set alle sammen er i familie med hinanden. Det er altså en stor familie, der bor derude mere eller mindre. Det andet store center for antikvitetshandel i Ægypten er Luxor, nede i den sydlige del af Ægypten, som jo også er det andet store turistmål i dag, når man rejser øh, derned. Da Lange besøgte Ægypt, øh, Luxor første gang, var der ikke engang elektricitet i Luxor. Øh, det var et lille hul, en meget, meget lille by med marker rundt om. Øh, I modsætning til det, I ser, når I tager derned i dag, en, en efter ægyptiske forhold topmoderne by. Rundt om Luxor-templet boede der på den tids, det tidspunkt adskillige antikvitetsforhandlere, simpelthen i templet og lige omkring templet. Og nogle af dem var øh, konsuler, kaldte de sig. De var egentlig vicekonsuler. Øhm, en tyske visekonsul boede heroppe, hvor der står et, hvor han havde et kæmpe hus. Og øh, en amerikansk visekonsul boede hernede. Han blev senere visekonsul for England og Belgien og Rusland på samme tid og overdrog... Øh, sit øh, konsulat for USA til sin søn, og så boede den franske vicekonsul hernede, simpelthen oven på ruinerne af templet, og så var der yderligere antikvitetshandlere hernede. Så hele templet var simpelthen en slags antikvitetsbod, en kæmpe antikvitetsbod. Og det var nogle utrolig farverige mennesker øh, og som mennesker, der boede der. Her er templet, så altså den tyske øh, antikvitets- øh, eller vicekonsul boede her, øh, den engelske heroppe, den franske hernede. de primære antikvitetsforhandlere i Luxor på det tidspunkt, de var alle sammen visekonsuler, og det er der en grund til, at meget af den her handel var ulovlig, men de var ikke beduiner, så de var ikke beskyttede på samme måde som de beduiner, der boede op i kaffer eller Aram. Men som visekonsul havde man diplomatisk immunitet. Og derfor var der mange godsejere og handelsmænd, som søgte om at blive visekonsuler. De var sådan set ligeglade, hvad land de blev det for. Så længe de kunne blive det, så havde de diplomatisk immunitet. Og det betød, at de kunne lave alle de ulovligheder, de havde lyst til, og der var absolut intet, man kunne gøre. De kunne gøre det fuldstændig åbenlyst, og det udnyttede de. Og en af de mere kulørte er en mand, der hedder Mustafa Akker som var kendt øh, i mit fag førhen, øh, men der har aldrig været et billede publiceret af ham. Det lykkedes at finde et billede af ham. Det er meget utydeligt. Det er altså ikke bedre opløsning i det, det ser der. Det er den mand, der sidder i midten. Han var en tidligere slavehandler, øh, som var blevet godsejer i Luxor, øh, og stadigvæk havde noget, der minder lidt om øh, en slags efterdatidens normer og moderne slaveri. Øhm, og det lykkedes ham altså at blive vicekonsul for amerikanerne. Det havde de slet ikke noget problem med at have sådan en mand som repræsentant øh, i den her del af landet. Og senere overtog England ham så, og de var meget imponeret af hans, undskyld, hans CV. Øhm, og han er berømt blandt andet, fordi han var involveret i et af de allerstørste arkeologiske fund i øh, Ægypten nogensinde, nemlig fundet af de kongelige mumier øh, tilbage i 1880'erne, eller undskyld, 1870'erne. Og i 10 år sørgede han og hans bande for, at man plyndrede antikviteter for den her gigantiske grav, hvor at halvdelen af alle kongerne fra det nye rige var begravet, indtil det blev opdaget af antikvitetstjenesten. Øh, og der var intet, man kunne gøre for at straffe ham, øh, da det blev opdaget, fordi han havde immunitet. Belgierne syntes, at det her det var for groft. Sådan en mand kunne de ikke have som repræsentant. Så de fyrede ham. Englænderne fyrede ham ikke. Tværtimod, de havde jo selv aftaget en del af de antikviteter til British Museum, så han havde jo sådan set bare tjent dem øh, godt, kan man sige. De var meget fint om, de her visakonsuler, når de skulle tjene øh, penge på antikviteter. Og der er mange måder, man kunne lokke folk til at købe antikviteter på, hvis de havde brug for et incitament. En af måderne, man kunne gøre det på, det var, at man kunne fortælle, at man havde udgravninger i gang. Og det havde han. Han havde masser af ulovlige udgravninger. Og så kunne man invitere velhavende turister op. Den måde, han kom i kontakt med velhavende turister på, det var, at han havde et helt netværk af informanter. Der var folk i Kairo, der gav ham besked, når der kom velhavere til Ægypten. Så når der, når der kom folk og lejede de store luksusbåde, der Habias, de store luksusskibe, så blev der sendt telegrammer sydpå om, at nu var Riemann dit eller dat på vej derned, og han skulle gøre parat til at tage imod dem. Og han havde spioner ved kajanlæggende, så når der kom luksusskibe ind, eller folk, der så ud, sådan om de havde mange penge, så fik han besked om det, og så sendte han sine tjenestefolk op med invitationer til at komme og besøge ham. Og på den måde fik han også besøg af mange af de her folk. Øhm. Og en af de muligheder, de fik, når de besøgte ham, det var at komme og besøge en udgravning. Øh, og I kan se på den her beskrivelse, jeg vil ikke læse den op, men altså, han fortæller, at han er i gang med en udgravning, og de har fundet to kister, og det hele er intakt, det vil sige, at antikviteterne ligger stadig smukt, som de bør. Og det, man så får tilbudt, når man så besøger den der udgravning og ser den her fantastiske grav, hvor der ligger nogle mumier og nogle små figurer af de døde osv., det er, så får man jo lov til at købe nogle af de her ting. Og det kunne mange folk ikke lade være med, selvom det selvfølgelig var ulovligt. Men der er ikke særlig mange intakte grave. De grave, han viste frem, det var ting, de havde sat op. Det hele var snydet. Man fandt gamle grave, som allerede var åbnet, og så fyldte man dem med en blanding af ægte ting, som man havde fundet her og der alle vegne, og ting, der var ulovlige og var masseproduceret rundt om hjørnet. Ikke også? Og så købte folk dem, men folk troede, det var en ny grav, der lige var blevet åbnet, og der var ikke mange af turisterne, der vidste bedre. Så det var altså en salgsteknik. En anden, der var lige så udbredt, det var at invitere folk til det, Ægypterne kalder en fantasia. Det er altså en, en stor luksuriøs fest med et kæmpe måltid. Og så inviterede man folk over. Øh, Måltiden havde øh, to formål. Den ene det er, at hvis man får en kæmpe menu, så er der mange folk, der føler, at de er nødt til at gengælde noget bagefter. Og så er man nødt til at købe et eller andet, når man er der. Det er også noget at holde fast på. Men sørger for midtvejs i måltidet, så er der lige pludselig nogen, der kommer ind. Hey, vi har fundet en masse antikviteter. Det er et helt nyt fund. Og det er selvfølgelig arrangeret. Han har fortalt dem, hvad tid de skal komme. Og de kommer lige midt i måltidet. Og folk kan jo ikke rigtig gå. Og så skal de sidde og høre hele den der salgstale. Og så bliver de ført rundt. Og nu har folk allerede spist seks retter. Og så er man jo nødt til at købe et eller andet. Ikke også? og igen en blanding af ægte ting og uægte ting naturligvis. Den gode H. Lange blev også udsat for den slags, da han besøgte Luxor, men han var en, øh, havde en spartansk livsstil, og så noget med store festmåltider var bestemt ikke noget for ham, og han var også blevet advaret om det her allerede i forvejen, øh, og havde fået at vide, at den visekonsul, der havde inviteret ham, typisk diskede op med 14 retter, det er jo vigtigt at holde på folk så længe som muligt, og sætte dem i så meget gæld som muligt, så det sagde han altså nej tak til. Som man beskriver øh, her, kunne det være næsten livsfarligt at besøge de her begivenheder, fordi man altså skulle arbejde sig gennem alle 14 retter. Den mand, han besøgte, en anden antikvitets, øh, øh, hvad hedder det, en anden familie, som også øh, bedrev deres virke i ufattelig mange år. Øh, det var Tudor Spulus, manden herude til, til Venstre, øh, som han besøgte, der på det tidspunkt var en gammel mand. Han var begyndt at sælge antikviteter allerede i 1850'erne, og butikken blev så senere overtaget af hans søn, og senere så den søn, der døde i slutningen af 70'erne. Så de nåede også at drive antikvitetshandlen i en halvandet år og Mustafa Akka havde huset her bag søjlerne i Luxor templet og den her kæmpe hus her det er altså den tyske visekonsul ham jeg lige har vist jer det er hans bolig og jeg vil lægge mærke til at der er ingen døre eller vinduer nede i den her højde. Den er simpelthen bygget som et slags minifort. Den ligner næsten et lille romersk fort, den her bygning. Og det er jo, fordi bygningen var proppet med antikviteter, der var for en formue. Og antikvitetsstjenesten vidste, at den her bygning var proppet. Altså, den kunne matche næsten cairo ikke også? Men de kunne ikke gå derind. Manden havde diplomatisk immunitet, til trods for, at han havde store udstillingssale. Og han var smart. Og her er igen en salgsteknik. Han havde, når man kom ind i det første rum i hans store hus, altså måske et rum ligesom det her, så langs hele den ene væg var der forfalskninger, og så ægte ting langs den anden væg. Og hvis man havde midler, kunne man komme videre til næste rum med dyre antikviteter, eller helt om i det tredje rum med de aller genstande. Og ved at han stolt viste forfalskninger frem og advarede turister mod, at det der skal I ikke købe, det er uægte, det bliver lavet derovre og sådan noget, så opbyggede folk en tillid til ham. Men selvfølgelig var meget af det, han solgte, også falsk. Det var jo de værste forfalskninger, han viste frem, men det virker selvfølgelig psykologisk. De føler, at det er en ærlig mand, fordi han advarer dem om, hvad de ikke skal købe. Og det er jo så tit konkurrenternes genstande. Ikke? Et sted, der pudsigt nok ikke var meget antikvitetsforhandling, det er Alexandria, som jo var sæde for et meget stort forretningsliv. Det var der, at en af de store skibsruter kom ind, blandt andet. Men der var altså meget lidt antikvitetsforhandel op i den her sprudlende by på det her tidspunkt. En af de få forhandlere, der holdt til det op, er Theodor Graf, en østrisk købmand, der blev sendt til Ægypten, og som så mange andre fandt ud af, at man kunne tjene penge på at låne penge mod antikviteter. Og han var en. Ufattelig heldig mand. Han blev tilbehandler på et tidspunkt, øh, men altså tjente også en del ting, øh, penge på egyptiske antikviteter. Og lige præcis i de år, hvor han var mest aktiv, blev der gjort nogle kæmpe fund af papyri og af sjældne kildeskrifttekster, altså nogle lertavler, resterne af et diplomatisk arkiv fra kong Akhenatons regeringstid, noget af det mest interessante historiske kildemateriale, vi har fra det gamle Ægypten. Og så blev der gjort de første fund af ægyptiske mumieportrætter, det vil sige de ældste portrætmalerier i verdenshistorien. Alle de ting blev gjort i den periode, hvor han var aktiv. Faktisk øh, var øh, klassiske kollegaer så enige om, at Ægypterne havde ikke kunne finde ud af at male. De insisterede på, at alle de her malerier var uægte, men de er altså ægte. Og han købte simpelthen hundredvis af dem for ingen penge hos antikvitetsforhandlerne, og dem rejste han så rundt og solgte og blev frygtelig rig på. Og nogle af dem kan I se over på New Carlsberg blandt andet ham øh, hernede øh, i midten. Brøgger øh, Jacobsen øh, fik faktisk tilbudt hele en samling, men følte kun, at han havde brug for fem, så han nøjedes med at købe fem. Faktisk, hvis han havde købt hele samlingen, kunne han have tjent en, en formue på den, men altså, han var jo ikke en sekretetsforhandler. Alle byer, der havde ruinhår i Ægypten, havde forhandlere, men altså mange af dem er små forhandlere, og det vil sige, at alle de andre byer, det volumen, der gik igennem dem, repræsenterer måske nogle få promiller. Så jeg vil ikke rigtig løbe igennem alle de byer, det kunne vi bruge meget tid på. Der er lige en enkelt en, jeg vil fremhæve, det er Medinet El Fayum, som er hovedstad oppe i Fayum-oasen, der ligger her, og den eneste oase, der er direkte forbundet med Nilen. Den er så sådan her ud på, på langest tid. Den havde en, en hovedarm af Nilen, der løber gennem oasen. Øhm. Og øh, der kom ikke mange turister. Men der var tre butikker øh, på den tid. Øh, og det interessante var, at alle tre tilhørte hinanden. Og i hver butikkerne havde ejeren placeret en hustru øh, til at passe butikkerne. Så det er bare sådan lidt pussy omstændighed. Vi ved desværre ikke, hvad ejeren hedder. Øh, vi kender nogle antikvitetsforhandlere fra det her område men altså fire koner er tilladt, så han kunne sådan set godt have åbnet en fire butik. Det er egentlig sjovt, at han havde tre butikker i sådan en lille by. Måske det for at sprede antikviteterne sådan. Igen, hvis der er et raid, vi ved, at det her område også blev raided. Altså når den ene butik bliver plyndret, kan man at, eller ikke plyndret, hvad hedder det, raided, så kan man nå at tømme de andre butikker. Så her har vi set lidt på forretningsmænd, visekonsuler, beduiner og professionelle handlere. Og så er der altså også den ægyptiske antikvitetsdienste, som var massivt involveret i antikvitetshandlen. Uh, og det var den på flere måder. Blandt andet havde uh, Antikvitetstjenesten, eller snarere cairo som det hedder i dag, i mange år en uh, tysk direktør, som var en fantastisk dygtig fotograf, og det var sådan set hans primære talent. Uh, han var meget fagligt, og han bedrev uh, en stor lyssky virksomhed med handel med antikviteter. Han gjorde det samme som vicekonsulerne. Når der kom velhavende folk til Ægypten, fik de altid en invitation til, at han kunne vise dem rundt. Og så tog han dem ud til alle de ulovlige udgravninger og de ulovlige forhandlere, og så kunne de købe antikviteter. Og han solgte også nogle gange ud af museets lager til, til de her folk og tjente en formue på det. Men han havde en, en, en lang øh, og på og sin vis succesfuld karriere. Han nåede først at være direktør for Bullock Museet, det ældste museum for allegyptiske antikviteter. Så blev han direktør for museet, da det flyttede til Giza. Han nåede at blive den eneste direktør derude, og da det flyttede til Kairo var han stadigvæk direktør. I begyndelsen af 1914 valgte han, at nu var det tid til at lade sig pensionere og flytte tilbage til Tyskland med alle de utrolig mange penge, han havde tjent på antikvitetshandlen som direktør for museet. Og kort tid efter udbrudt Første verdenskrig, alle tyskere i Egypten blev interneret, og deres ejendom blev konfiskeret. Så han var simpelthen bare svineheldig. Men altså heldigvis var han en dygtig fotograf, og en ting vi skylder ham, det er, at vi har en kæmpe samling fotografier fra en masse udgravninger og en masse antikviteter fra samtiden, og de er altså værdifulde. Det må man sige, det var en dygtig til, og det er det, han laver her. Faktisk, det han står og fotograferer her, det er mumier, øh, der var konfiskeret fra Mustafa Aker, som jeg viste jer før, den her vicekonsul, der tidligere havde været slavehandler. Det er materiale, der er konfiskeret, fra hans besiddelse og bragt op til Mokairo Museet, som Emil Brooks her er ved at dokumentere. Ho Lange kunne ikke fordrage ham, men det var der mange, der ikke kunne i samtiden. De hjalp heller ikke, at manden havde været eventyrer i sine unge dage. Han var rejst til USA, da han var i 20'erne, og han havde blandt andet været leder af en gruppe af dansepiger, eller pimp simpelthen. Og Lange, som ung mand, var både afholdsmand og demonstrerede også tit foran bordellerne i København og sang salmer og sådan noget for at skræmme kunder væk. Øh, og blev meget chokeret en dag, han genkendte en genkendt doktor fra Københavns Universitet, der kom hen for at hygge sig med pigerne og gik forbi ham, altså gik ind i et Det faldt ikke godt i år god hos Lange. Direktøren for museet og også den øverste leder for Antiquitetsdiensten solgte jævnligt antikviteter øh, men det var ikke noget der var sat i system at tjenesten på det tidspunkt egentlig skulle sælge antikviteter. Det kom først i system i 1889. Og det skyldtes en ny mand, en fransk mand, der overtog ledelsen af antikvitetsdiensten, Grebo. Grebo var en meget barsk herre, og han besluttede at man skulle slå ned på alt den ulovlige antikvitetshandel der foregik i Ægypten. Så da han blev udnævnt, besluttede han nytårsdag 1888, og nu laver vi raids hos alle antikvitetshandlere på en gang, så de ikke kan nå at over, hvad hedder det, at advare hinanden. Og så raidede han ellers løs. Og så ventede han nogle måneder, og så raidede han igen, og nogle måneder, og så raidede han igen. Han var virkelig barsk. Og han fik en enorm kritik, for mange antikvitetsforhandlerne havde nære allieret i en masse egyptologer ligesom Carter, der jo tjente penge på den her antikvitetshandel også, så han blev hurtigt en meget forhat mand. Samtidig lå museet lige pludselig inde med kæmpe mængder antikviteter, som de ikke vidste, hvad de skulle gøre med. For meget af det her, det var materiale, der allerede var repræsenteret. Hvad skal man stille op med for mange dubletter? Man har jo ikke plads til alt det her. Og så overdrede de simpelthen, at han skulle lave et salgsrum, hvor man så kunne sælge antikviteter. Og det blev begyndelsen på, på museumsbutikken, hvor de solgte ægte antikviteter. Hele den her affære begyndte faktisk med fundet af mandatavlerne, jeg viste jer før, de her. Det ved ikke rigtigt. De her lærtavler, der indeholder et øh, diplomatisk arkiv, det var faktisk den primære årsag til, at han begyndte alle de her øh, raids. Øh, han holdt seks år ved posten, øh, og så øh, røg han ud. Det er utroligt, at han holdt så længe. Han var altså meget for hat. Øh, den første museumsbutik blev åbnet, da museet holdt til øh, i Giza, i et, øh, et øh, haremspalads, øh, som var blevet overdraget til formålet. Øh, der lå en butik herovre ved museumshaverne, som folk så kunne besøge, og så kunne de købe ekstra genstande fra museet. Det var egentlig en udmærket idé, fordi museet havde mange dupletter og rigtig mange ting, som akademisk set ikke rigtig har den store værdi. Og pengene kunne så gå til et godt formål, og det gjorde de faktisk også. De fleste af midlerne blev brugt til at udvide staben og til at købe bøger. De havde svært ved at få penge til at købe alle de bøger, de havde brug for, og til at vedligeholde monumenter, så det gik sådan set til et fornuftigt øh, formål. Da man byggede det store Cairo-museum, som nogen af jer sikkert vil have bygget, der blev det også besluttet, at den ene pavillon her det skulle være bibliotek, og modstykket øh, hen i den anden ende. Det var simpelthen en stor antikvitetsbrud. Øh, og der kunne man altså gå ind og købe genstanden igen fra museet. Øh. Desværre tog handlen lidt overhånd på et tidspunkt, øh, og det ender med, at Antikvitetsdiensten begyndte at organisere kæmpe udgravninger, der kun havde ét formål, og det var at skaffe ting, der kunne sælges. Så de begynder simpelthen at tømme hele områder for antikviteter. Der bliver ikke taget nogen noter om, hvad de finder, og hvor de finder det, og hvad det er. Og alle de tusindvis genstande, de finder, bliver bragt direkte over i museumsbutikken, og så bliver solgt. Og det er selvfølgelig rigtig synd og skam. Men stadigvæk pengene gik til et fornuftigt forhold, men det endte med, at der faktisk gik mange antikviteter til spil på, på, den konto. Det er sjældent, at vi i dag kan spore mange af de genstande, der blev solgt på museet. Og jeg var så heldig, da vi sad og skrev den her bog om antikvitetstalen i Ægypten. Der var jeg over på British Museum, hvor jeg jævnligt arbejder. Og en af mine gamle venner og kollegaer derovre havde lige købt de her fødder. Og der sad en etiket på, da fødderne ankom. Og det er simpelthen en etiket fra Kajumuseet. De her fødder er lavet af en sjælden stenart. De, det er øh, konge Mykerien også, sammen med den lille pyramide -gisser. Det er faktisk hans tæer, I kan beundre her. Øhm, og øh, de fødder lå nede på lageret. Og der er en eller anden inspektør, der har besluttet, at dem vi ikke bruge for. Og så er de ført op i museets antikvitetsbrud. Og så er der kommet en pris på, der står herhenne. Og så er de så blevet solgt. Og så har de vandret rundt i private eje i mange år, og heldigvis har ejerne lavet den her markant sæde. Det er altså meget, meget sjældent. Og den tager altså på, da de købte den. De har selvfølgelig taget etiketten af i dag af konserveringsmæssige hensyn, men den er selvfølgelig dokumenteret, sådan at man ved, at den oprindeligt stammer fra museet. Men den er altså købt, ulov, eller den er købt fuldt lovligt fra museet af. Det er egentlig en sjov genstand at sælge, fordi det er lavet i Anorosotit Gneis, som er en ret sjælden stenart, som kun bruges til kongelige statuer og gudestatuer. Men altså inspektøren har sikkert ikke været vidne om, at det her var, kunne være interessant. Man kunne også købe store antikviteter. De solgte ikke bare genstande, altså fragmenter, som det lige så, brudstykker og, og små stykker papyrus og skarabæer og den slags. Man kunne også købe sarkofager og mumier, og man kunne købe hele grave, hvis man havde lyst. Hvis man skulle have en grav, skulle man dog indgå en aftale med museet, fordi det kunne man ikke have stående. De vejer jo mange tons. Så da Brygger Jacobsen havde opført glyptoteket, og han havde et rum til overs i den egyptiske udstilling, som man godt ville fylde noget ud i, så foreslog hans øh, primære konsulent, Valdemar Schmidt, at de kunne anskaffe en ægyptisk grav til formålet. Det synes Karl Jacobsen var en god idé. Og så skrev Schmidt, at han ville gerne købe et gravkammer til antikvitetstjenesten. Og så sendte de museumsinspektøren James Kibel ud til Sakara, og han fritlagde frit et dusin grave. Og så kom Valdemar Schmidt og kiggede på grav efter grav, og så sagde han, den her synes jeg ser pæn ud. Og så tog man hammerne og kobinene frem og brækkede relieferne ud. Og det er så det, i ser i dag inde på Glyptoteket øh, på, øh, her en lidt pænere udgave, en, en fantastisk smuk grav. Og det foregik mange steder i Ægypten, den slags. Øh, og det var simpelthen sådan, man gjorde tingene på den tid. Det er, igen, det er selvfølgelig købt fuldt lovligt, ikke også? Øh. Jeg vil lige sige, at den skade, I ser her, det er altså ikke for det arbejde. Den skade her, det er for gamle øh, gravrøverier. Øh, man forsøgte selvfølgelig at, at skære de her reliefer ud så forsigtigt som muligt, de skulle sælges. Man har jo ikke nogen interesse i, at de skal komme noget til. Det er både godt og ondt. I dag er det meget svært at finde nogle af de her grave, men det lykkes nogle gange at spore nogle af de her gamle grave. Der er en masse grave i det område, hvor alle de her reliefer, altså de her billeder på væggene, mangler. Men nogle gange er der lige en enkelt eller to blokke tilbage, og det er ligesom et puslespil. Hvis brækkerne passer, så kan man se, at det er der, det her hører til. Og det foregår der meget af i dag. Det er et kæmpe hvad hedder det, puslespil, vi har foran os. Antikvitetshandlen var i mange år virkelig det vilde vesten, og det havde man forsøgt at lave om på ved mange lejligheder, og det var helt klart, at der skulle en ny lovgivning til for at forsøge at opdæmme den her antikvitetshandel. Og i 1912 lykkedes det endelig at få indført en lov, som formaliserede alle de her procedurer. Den fortalte, hvordan man foregår udgravning hvad man skulle registrere osv. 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 Og frem for alt blev der indført to kategorier af autoriserede forhandlere. En som var forhandlere med enlige butikker, og de skulle føre en slags inventarbøger. De skulle føre inventarbøger over alle genstande, der havde en værdi over 5 pund. Og det skulle de, fordi at man betalte skat til Antikvitetsdiensten på de genstande og skulle have eksporttilladelse fra museet. Og man ville være sikker på, at staten ikke gik glip af de indtægter. Men man ville også være sikker på, at de ikke solgte noget, der var unikt. De var et godt sælge antikviteter, men unikke antikviteter kunne konfiskeres på samme måde, som vi har dannefæ i dag i Danmark. Og så var der småforhandlere, der havde små og men skulle have en bod, og de måtte kun sælge genstanden op til og med 5 pund. 5 pund, det svarer måske til en 1000 kroner eller noget i den stil, det er altså billigere ting. Og der blev givet ca. 100 tilladelser til forhandlere med butikker på, på det tidspunkt her i 1912. Så her kan vi altså se nogenlunde, hvor mange af den slags antikvitetshandlere der var. Når ting var solgt lovligt, så blev de så forsynet med et stempel her, en barnemumie, der er blevet solgt, og så har den fået et lille øh, snor om benene, og så et, øh, et sejl fra antikvitetstjenesten, og så kan man så føre det ombord på sin færge i Alexandria, og sejle hjem og sætte den op i sin dagligstue, eller hvor den er siddet oprindeligt. Men der blev selvfølgelig stadigvæk snydt flittigt. Der var mange antikvitetshandlere, der ikke havde lyst til at betale. Skat af det, de solgte, og frem for alt, hvis man havde noget godt, hvor man ikke interesseret i, museet konfiskerede det, så fik man jo ikke nogen penge ud af det. Det, I ser her, det er en del af en 10 meter lang papyrus, et særdeles velbevaret øh, eksemplar. Og den forhandler, der solgte det, vidste, at der var en chance for, at den blev konfiskeret. Øh, så da han skulle sælge den, den blev købt af et amerikansk museum, øh, så havde han gemt den hos en tæppeforhandler, der boede på den anden side af gaden, sådan at hvis hans butik blev raided, og der var nogen, der tjekkede de genstande, han havde med hans inventarbog, jamen så fandt de ikke den og opdagede, at den ikke var i inventarbogen. Og her er et andet eksempel. Det er også en gruppe statuer, såkaldte tjenerstatuer. Dem tog man med i graven for, at de kunne virke i det hensides. Altså, de bliver levende på en eller anden magisk vis. Og det er simpelthen det største fund af sådan nogle statuer i Ægypten til dags dato. Og det vidste forhandleren dengang også, at det var et unikt fund. Og alle dem her, dem havde han taget hjem i sit hus og gemt et eller andet sted i kælderen, eller hvor søren han har gemt dem. Og det er et lidt afslørende foto, fordi den amerikaner, der købte dem, han er afbildet der i baggrunden. I kan se en hoved i baggrunden. Men altså, jeg tror, at de her sager må være forældet efterhånden. Og vi spurgte også samlingerne om lov, inden vi reproducerede de her billeder i bøgerne i vores bog. Vi er jo ikke interesseret i at hænge ud. Jeg går lige to minutter over til Frans. Godt. Øhm, der var altid et større marked for antikviteter, end der var ægte antikviteter til rådighed. Og det betød, at der foregik en stor produktion af antikviteter, og en del af den produktion var simpelthen en reel masseproduktion. men hyrede folk, der var eksperter, og kunne spytte store mængder ens antikviteter ud. Og Lange bemærkede under sit første besøg, at i Luxor levede halvdelen af befolkningen af at lave falske antikviteter, og den anden halvdel af befolkningen af at sælge dem. Det var lidt en mundhæld på den tid. Det er selvfølgelig overdrevet, men det er ikke helt galt. Der blev solgt eventyrlig øh, store mængder falske antikviteter. Og nogle af dem er hybrider, nogle af dem er både falske og ikke falske på samme tid. Hvis I tager ind på Nationalmuseet, vil I kunne se den her smukke papyrus. Den er ægte. Der ligger en lille træboks med et låd til en, der er ikke med her. Øh, papyrusen er ægte, og træboksen er ægte. Men træboksen er beregnet til en gravfigur, og ikke til en papyrus. Og det eneste, der er ægte ved papyrusen, det er det yderste lag dem, der har lavet den her papyrus, det de har gjort, det er, at de har taget en gren eller en pind, og så har de vægtet lidt klæde rundt om, så den er lidt blød, og så har de vægtet et eller ægte papyrus rundt om. Så i stedet for, at man har en lang papyrus, så skærer man den altså op i snit, og så vikler man den rundt om, ligesom hvis jeg har røret fra en, en køkkenrulle, ikke? og så vikler man et enkelt lag papyrus rundt om. Og den slags papyri øh, blev masseproduceret i Øgypten. Hundreder og hundreder af dem. Øhm. her kan I se en, der er gået lidt i stykker. Den er også fra Nationalmuseet. Indenunder er der det her stof, og så er der en pind inde bagved. Og så er der sat et sejl ned i bunden, et lersejl. Ægypterne får sejlet aldrig noget i bunden, men sætter sejlet på siden af papyrusen. Men hvis man kan se bunden, kan man jo se, at det er en pind med stof om, og så kan man jo se, at det ikke er en ægte papyrus, man har købt. Og når man piller dem fra hinanden, ser det sådan her ud. Her er der nogle af de der ben, og her snorene osv. Alt det her, det er eksempler på sådan nogle falske, og alligevel ikke helt falske papyri, der er doneret til Nationalmuseet. For 14 dage siden var jeg i Leipzig øh, til en øh, konference, hvor der var en særudstilling af papyri, og de viste stolt nogle magiske, eller nogle papyri, de ikke rigtig kunne forklare, hvordan det virkede, men de vidste altså, at det var amuletter, ikke? og det er de her to i en smuk ramme. Øh, og det er pinden med sådan noget stof om, og så står der noget, de ikke kunne decifrere, og de mente, det måske kun noget med højden og barnet at gøre, altså den mængde stof, man kom rundt om. Det findes der andre eksempler på osv. Og jeg måtte skuffe dem lidt, og vise dem. vi har altså de præcis det samme her i København på Nationalmuseet. Det er igen en af de pinde, samme tøj, samme tegn på. Men det er altså bare det, der er tilbage, når museerne opdagede, at de her papyrus ikke er ægte, så tager de den ægte papyrus af, og så er det simpelthen det affald, man er tilbage bagefter. Så det der er altså ikke det. Så det var altså alligevel ikke det svære magiske papyri eller amuletpapyri, Og de findes overalt. Og jeg kan se, at de er masseproduceret samme sted. Fordi det sejl, der er sat i bunden, det er altid det samme sejl. Og det er et falsk sejl. Det er altså ikke et sejl for oldtiden. Så der har fremstillet mig altså brugt det samme sejl. Det er jo fedt for os, fordi så kan vi se, at de stammer fra samme værksted. Skarabæer er også et produkt, der bliver masseproduceret. Og en dag, jeg sad og arbejdede på British Museum, faldt jeg over den her skarp Det er tre øh, sider af samme skarp øhm, og skarp der er lavet i hård sten, er meget sjældne. Som regel er de lavet, det er tit sådan en slags sæbesten, tror jeg, det hedder på dansk. En meget blød stenart. Øhm, og der er sådan en underlig streg herop, som jeg ikke kunne forklare. Den var tydeligvis indgraveret. Jeg tænkte, hvad Søren laver den der? Den hører ikke hjemme i hieroglyfindskriften. Og så tænkte jeg ikke meget mere over den. Nogle dage senere, efter at have kigget 3.000 yderligere skarp igennem noget jeg til den her. Og den virkede bekendt. Og så kiggede jeg mine noter og slog den gamle op. Det her er den ægte skarabé. Men den streg herop, det er en risse, der er kommet i den sekundært. Og den har altså været forlæg for den her falske skarabé. Så den falske skarabé er altså lavet på baggrund af den her nede. Og pudsigt nok, at begge to havnet på British Museum. Det er jo simpelthen bare sindssygt held, når man finder sådan noget. Og det var fordi jeg gik igennem alle deres 7.000 7.000 skarabéer. Det kan man også bruge sin tid på øh, på universitetet. Takket være jeres skattekroner. Dem sætter jeg stor pris på. Og altså, min sidste øh, sag. Lange under sit andet besøg til Ægypten gjorde sit absolute skub, øh, det han kaldte det sorte hoved. Et hoved lavet i den såkaldte amarna stil Det er den tid, hvor Agnaton regerer i Ægypten, og man for første gang i verdenshistorien har en form for, en form for monotisme. Han var meget stolt af det her hoved, han fik forhandlet af Carlsberg. Fonden købte det til biblioteket for en formue. Han havde tidligere købt det her anden hoved, der er lidt ødelagt, men han fandt altså et intakt hoved, og han mente, at det her monument alene var mere værd end hele rejsen til, til sammen. Og han beskriver stolt i sin baggrund til sin familie og venner, om hvordan han er værd det. Altså, det er en meget lang beskrivelse, jeg har bare hedder nogle enkelte linjer ud, og det er hen over mange sider i dagbøgerne, der spreder, spreder sig hen over flere uger. Han køber den aminer og taler om de udrevne handelsmænd, som han må bruge dygtigt, og han må mobilisere hele sit jyske handelstalent, han var fra Jylland. Øh, han nævner så en fristet til at sige det er samme billedhugger, der har lavet begge de hoveder, han har købt. Altså både det, han købte først, og det her hende. Og det vidste sig, at han havde ret i. Øh, han foreslår så, hvem det kan være. Det havde han så mindre ret i. Og så fortæller han så det sorte hoved, afgjort hovedmonumentet. Jeg ved ikke, om det er med vilje af et ordspil her, det lyder lidt kikset. Man skriver alene, det betaler mere end vores rejse. Det er et ubegribeligt fænomen af Engelbach. Det er en amerikansk museumsinspektør, der inspicerede det. Det er et ubegribeligt fænomen, at han ikke anholdt det, altså konfiskerede det. Og han mener det, fordi det er så sjældent, at Engelbach simpelthen ikke fatter, hvad han er med at gøre. det gjorde lange heldigvis. Grunden til, Lange er så glad for, at det overhovedet ikke er konfiskeret, det er, fordi han fik transporttilladelse, eksporttilladelse fra Kaiomuseet til at tage det ud af landet og føre det til Danmark. Og han havde tidligere på samme tur forhandlet øh, erhvervelsen af det her øh, formodentlige kejserhoved i bronze, også en virkelig flot genstand, også for en formue. Øh, hele handlen faldt på plads, bortset fra at da det blev inspiceret, antikvitetsdiensten sagde, at det her det er simpelthen for sjældent, det får du ikke lov at beholde, og så blev det konfiskeret. Han mister selvfølgelig ikke nogen penge, det er antikvitetshandleren, der mistede det, og det var lange selvfølgelig skuffet over, og sådan kunne man være uheldig nogle gange. Men altså, det her hoved øh, fik lov at gå igennem, han har så en længere beskrivelse, til I behøver slet ikke at læse alt det her, øh, men han fortæller om i detaljer, hvordan det foregår, og hvad han tror, der er fundet sted. Og en ting han får at vide, at den Ægypter, det er en antikvitetshandler, der laver den her forhandling med museet, altså forviser det og spørger, om det kan blive godkendt til eksport. Det han får at vide, det var, at fyren påstod, at det ikke var, han skrev det på engelsk, it's not a very real piece, fordi det var, de talte engelsk med forhandleren. Hvad han ikke vidste, det var, at forhandleren fortalte sådan set bare sandheden. Hovedet var falsk, og de spøjtede på museet, at det var falsk, og det var derfor, at Lange fik eksporttilladelse. Og det var virkelig, virkelig synd for den gode Lange. Især fordi han så efterfølgende det blev opdaget inden for få uger af, at han havde købt det af hovedet. Blandt andet takket være hans gode ven Ludwig Borchardt, den tyske jeg omtalte før. Og det lange så kort tid efter havde nogle nye antikviteter, han gerne ville købe til Glyptoteket, fik han det her brev fra Frederik Poulsen, der både var direktør for Glyptoteket, men også formand for Carlsbergfonden og det har en lidt anden tone end alle de tidligere breve, hvor Lange har fået alle de penge, han har brug for. Nu står der, vi mener, at priserne er for høje, at intet af stykkerne har nogen særlig interesse for kryptoteket, heller ikke bronzehovedet. Det er ikke det, jeg viste det før, det er et andet et, der snarest ville friste os. Og så et lille PS. Får jeg så en egyptisk artikel af dem om det brune hoved? Nu er det ikke længere det sorte hoved, men det brune hoved. Og det, det, det har ikke helt samme klang, det brune hoved. Og det var fordi på det tidspunkt vidste man altså, at det var falsk, og det var en enorm ydmygelse af H. Lange. Og det var faktisk den sidste genstand, han købte til kryptoteket. Når det er sagt, var det ikke sådan, at han blev bandlyst af Carlsbergfondet for evigt overhovedet. Fordi nogle få måneder efter kom der en masse papyrus på antikvitetsmarkedet, som H. Lange købte, og det er dem, jeg har vist jer et par billeder af undervejs. Så Carlsbergfondet fortsatte altså med at støtte indkøb af andre ting. Afslutningen på det hele, det er det sidste minut. Under 1. verdenskrig faldt salget af antipiteter markant på grund af krigen, og da 2. verdenskrig brød ud, havde det selvfølgelig samme effekt. Og Ægypten kom så aldrig helt efter 2. verdenskrig. Dels varede krigen lidt længere, og dels førte 2. verdenskrig indirekte til den ægyptiske revolution. Englænderne stod meget svækket efter 2. verdenskrig, og I kender formodentlig alle sammen historien om, hvordan de engelske kolonier på stribe startede uafhængighedsbevægelser. Det galt også i Ægypten. Og en af de meget forhatte, måske mest forhatte institutioner i Ægypten, i kølvandet på 2. verdenskrig, det var det berømte Shepherds Hotel, som jeg vidste tidligere, det her smukke hotel. Og grunden til, at det var så forhat. Det var fordi, at det var der, englænderne havde udstationeret alle deres rangerende officerer. Der var alligevel ingen turister, og det vil sige, at det blev simpelthen set som en bastion på den engelske besættelse. Egypterne var jo ligeglade med krigen med tyskerne. Faktisk var der mange af dem, der, der støttede tyskerne. Og det her det er et billede af uh, Sheppard's Hotel den 25. januar 1952, med to store antikvitetsforhandlere, en der lå hernede og den anden her, og her to dage senere. De tog simpelthen rundt fra bygning til bygning og brændte alle de her bygninger af. Det var ikke så meget tabet af de her to antikvitetsforhandlere, der var et slag for antikvitetstjenesten. Det var det, at folk ikke turde rejse til Ægypten længere, fordi der var også flere englænder og andre folk, der blev slået ihjel under de her optøjer. Og blot fire år senere besluttede englænderne, franskmændene og israelerne at overtage Suezkanalen fra Ægypterne. De mente, at den kunne de kontrollere bedre, og så invaderede de i Ægypten. Det brød amerikanerne sig ikke om, og de gav dem englænderne, franskmænd og israelerne 24 timer til at trække sig ud, og det skyndte de sig at gøre, for ellers sagde amerikanerne, det ville befri den for Ægypterne. De havde mellemtiden allieret sig med Ægypterne. Men det førte til endnu mere xenofobi, altså fremmedhed i Ægypten, og stort set alle udlændinge blev forvist af Ægypten i kølvandet på, på, på Suezkrisen i Ægypten. Og en sidste faktor, der påvirkede det, som vi egentlig ikke havde tænkt over, da vi begyndte at skrive bogen. Vi faldt først over den i et interview i en avis fra 1959. En mand, der kaldte sig Onkel Hassan, altså Gamle Hassan, der var antikvitetsforhandler, han fortalte om en yderligere faktor, der havde medvirket til antikvitetshandlens nedgang, og det er kemikalier. Og det kan man jo undre over. Hvad har kemikalier med antikvitetshandlen at gøre? Ja, det er det med den at gøre, at Ægypternes primære gødning frem til 50'erne, det var det, man kalder sebak. Sebak, det er de gamle soltørrede mursten. De er fyldt med organisk materiale, fordi man blander strå og andet ting i den. Så Ægypterne helt frem til 50'erne igennem mere end 100 år tog hele ruinhøje, ligesom denne her. Og så tog man murstenene pillet fra hinanden og knuste i store maskiner og brugte som gødning kastet ud på markerne. Og det var fantastisk gødning. Og det betyder, at endeløse ruinhøje i Ægypten blev fuldstændig øh, tilintet gjort øh, i Ægypten på den tid. Og det øjeblik, man ikke længere brugte det som gødning, så gad folk ikke at grave i de her byer, og så var der færre antikviteter øh, til salg også. Ja, og så det sidste dødstød kom i 83, hvor al handel med antikviteter blev forbudt for, øh, ved lov. Og det var både ejerskab og eksport af antikviteter. Øh, så siden har der altså ikke været nogen lovlig handel. Jeg vil lige vende tilbage til det her billede, fordi at øh, Frans spurgte mig til billedet tidligere. Øh, det var det billede, jeg valgte øh, til coverfoto til foredraget. Og man skal jo være skeptisk over for alt i den akademiske verden, også den her slags. Det her billede bliver tit brugt, når folk taler øh, om antikvitetshandlen, fordi der sidder en angivelig antikvitetsforhandler her. Han sidder og over ved siden af tre mumier og nogle ting. Det her billede er igen et setup. Det er ikke en rigtig antikvitetsforhandler. Det er taget af en kendt fotograf, Felix Bonfis, øh, meget dygtig fotograf. Øh, og han havde det med at hyre folk, og så tog han rundt og lavede nogle timebilleder. Et andet billede, han tog samme dag, af de her mumier, der ligger øh, ude ved Nilbreden. Og når man lærer studerer de her mumier, det er lidt svært at se på det her billede, det er præcis de samme mumier, og ham her optræder også på andre billeder. Det er altså bare en ung mand, han hyrede til at spille forskellige roller. Og nogle gange kan man altså finde den samme mand, og i et billede af en landsbyskriver, i netestes, øh, er han vandsælger, og så skænker han kaffe, og så er han frisør, og så spiller han trompet og alt muligt andet. Og folk har faktisk brugt de her billeder fra Bonfis, til at illustrere dagligliv i Ægypten i 1870'erne og 80'erne. Det er altså snyd det hele. Nå, tak for jeres opmærksomhed.